skal skide. Hvad så der, man? Kæft, jeg skulle skide. Kan du lade være, Kenneth? Gå ud med den lille krammer. Står jeg bare herinde. Venter lidt. Og venter bare Så vil jeg vise jer, hvordan pizzaen den rent faktisk ser ud. Så se her. Og venter bare, hvad? Nå, ja. Så det første, man gør, du tager sådan en her, ikke også? Og så det, du gør, ikke også? Det er, at du tager og slukker lige ovnen, ikke også? Ups! Og så tager du simpelthen. Så tager du simpelthen bare pizzaen ud. Så. Så det næste, du gør, ikke også? Det er, at du tager en kniv, ikke også? Og så det næste, du gør, ikke også? Det er, at du skærer i den, ikke også? Sådan her. For helvede! Jeg bliver... Hvad? Ja. Jeg skal bruge en større kniv. Måske har vi sådan en... Ja, vi har en... Hvad siger vi har det? Jeg har en... Fuck, den er bare skarp, den her. Nej, det er helt flækket. Det er for min mad. For helvede. Der kan man ikke modsige. Nå ja. Der er sket en skid. På lidt tid. Sådan der. Ja. Der kan man ikke modsige. Det var simpelthen det, for den video, så har I egentlig lavet en pizza. Hej. Hvad ved nu kan den ikke slutte.